Velkommen til DGI-byen. I DGI-byen er vi optaget af at skabe de bedste rammer for et sundt liv i bevægelse. For børn og for voksne i alle aldre. Det gør vi for at styrke sundhed, for at forebygge sygdom, for at mindske mistrivsel og for at skabe de største aktive fællesskaber. Vores økonomiske overskud er med til at finansiere og udvikle nye bevægelses- og sundhedstilbud for københavnerne. Overskud, der bliver skabt, når I vælger DGI-byen til erhvervsarrangementer, til konferencer i Øksnehallen eller ved at være privatgæst f.eks. i vores vandkulturhus. Analyser viser, at danskerne vi bliver ældre. Vi lever simpelthen flere år, men vi bliver ikke tilsvarende sundere. Flere kæmper simpelthen med følgerne af usund livsstil, og det skal vi selvfølgelig undgå. Derfor skaber vi aktive rammer, hvor mennesker kan mødes. Så i DGI-byen der kan du mødes til sport, til kultur, til møder, konferencer og social aktivitet. Så uanset om du kommer i DGI-byen for at bevæge dig, for bare at mødes eller med din virksomhed, så er du med til at gøre en reel forskel. Det kan vi, fordi vi er en almennyttig forening. Så dit bidrag som kunde og gæst i vores hus er med til at styrke folkesundheden i vores by. Så tak for dit bidrag. Sammen skaber vi et sundere liv. Sammen skaber vi fremtidens fællesskaber.